om den har lavet top og ikke kartofler. Nej, det er rigtigt. Men lad os håbe, at den har lavet... at den har lavet begge dele, ikke? Ja. Den satte mere top, end den satte til top, og den der. Ja. Det er det, der sker samtidig. Ja. Det er specielt for ham. Jeg kan ikke lade sig gennem, at det er meget færre for top. Smagsmæssigt er det absolut foretrækker. Ja. Så det er, så smager jeg ikke noget. Jeg er fuldstændig enig med din far.